Entalpien er en af bidragene, en af de to bidrag til den frie energi, som I kan se her. Og entalpien handler først og fremmest om energi. Så når I hører entalpi, skal I sådan set tænke energi. Og entalpien er forskellig fra energien på grund af det her ekstra term, som er det bidrag fra arbejdet, der sker, hvis volumen ændrer sig og trykker mod et konstant tryk P, som vi kan se her. Så vi har det her lille 0 her, og det betyder standardtilstand, og for entalpien betyder standardtilstanden, at vi har et tryk på 1 bar, som er sådan nogenlunde det samme som atmosfærisk tryk. Så det her 0 her, det er det så det 0, vi ser her. Ændring i indre energi har jeg skrevet, og ændring i volumen, altså det her term. For i praksis, der er det her term kun stort eller kun betydningsfuldt, hvis der er tale om gasmolekyler. For gasmolekyler er sådan set det eneste, der har et stort volumeændring. Så i det her kursus, der bruger vi den her tilnærmelse overalt. Så delta N, det er ændringen i antallet af gasmolekyler. Så hvis vi har en reaktion her, hvor vi har noget opløst, som så er i ligevægt med produkterne her, som er vand, som er en væske, og CO2, som er en gas, så kan I se, at der er en ændring i antallet af gasmolekyler på 1. Der er 0 gasmolekyler her, og 1 mol gasmolekyler her. Og for eksempel ved 25 grader, så kan I se, at det her bidrag, det er 2,5 kilojoule per mol, og som vi vil se i de næste slides her, så er det her 2,5 kilojoule per mol, det er altså ikke meget. Så man skal først, når man tænker på entalpi, skal man først og fremmest tænke på energi. Okay, så det vigtige her, det er at få en forståelse for, hvad der sker med entalpien for en reaktion. Og en af de vigtigste regler, det er, at entalpien stiger, når bindinger brydes. Så entalpiændringen har fire bidrag. Det har tre bidrag fra, det vil sige det, der har at gøre med bevægelse, så translation, rotation og vibration. Og så har det et bidrag for selve molekylet, så elektronerne og kernerne, som udgår molekylet. Så her snakker vi ting som kemiske binding og hydrogenbinding og sådan nogle ting. Og pointen her er, at det her bidrag er ofte det største bidrag af alle dem her. Og det, der ligesom styrer foretegnet på entalpiændringen. Så det kan I se her for eksempel. Her har vi H2, så vi bryder bindingen mellem de to H-atomer. Og her kan vi så se, at her har vi udregnet de forskellige bidrag til entalpiændringen. Så det her første bidrag, det er fra molekylet. Delen her er translationsdelen, rotationsdelen og vibrationsdelen. Og I kan se, at selve den energi, det tager at bryde den kovalente binding, er langt det største bidrag til entalpiændringen. Det samme, eller nogenlunde det samme, gør sig gældende her. Her har vi så en hydrogenbinding mellem to vandmolekyler, så det her er en hydrogenbinding. Og vi kan se, at når vi bryder hydrogenbindingen, så stiger entalpien. Og entalpien stiger primært, fordi det kræver energi at bryde selve hydrogenbindingen. Der sker også ændringer i translation, rotation og vibration. Og de her, de er relativt små. Den her, den er også rimelig stor, men den har det forkerte foretegn sammenlignet med total entalpiændring. Så det, der ligesom styrer foretegnet her, det er igen den molekylære del, den der har med bindinger at gøre. Så entalpien stiger, når bindinger brydes. Okay, og det er så hydrogenbinding mellem to vandmolekyler igen. Ikke? Og det, jeg ligesom prøver at forklare her, det er, at den her del, ikke, den kommer fra elektronerne og kernerne. Ikke? Så i det her tilfælde en partiel ladning på det ene vandmolekyle, ikke, som vekselvirker med en partiel negativ ladning på det andet vandmolekyle. Ikke? Og det er sådan set, når det her brydes, når den binding brydes, det er det, der styrer entalpiændringen.
Okay, så det var lidt om entalpien. Det sidste, det er så, at når det er to nye termer, når du har en negativ entalpiændring, det vil sige, at entalpien falder, når du går fra reaktant til produkt, så har vi en eksotermisk, det kalder vi en eksotermisk reaktion. Og det betyder, at den, når entalpien falder, den energi bliver så frigivet som varme. Så man kan også tænke på, at varme er et andet produkt i den reaktion, selvom vi ligesom aldrig skriver det. Og modsat, der har vi så, når entalpien stiger, når entalpien af produkterne er større end reaktanten, så har vi en eksoterm reaktion, endoterm reaktion. Og det vil så sige, at man kan tænke på, at varme er en reaktant. Den her molekyle skal ligesom suge varmen til sig for at skabe B. Okay, så her er så en lille film, som viser en video, som viser en proces. Og spørgsmålet, I så skal tænke på, det er, om dette er en endoterm eller en eksoterm proces. Så I kan tænke over det, mens videoen spiller, og hvis I skal have mere tid, så tryk på pauseknappen. Og når I så mener, at I har det rigtige svar, så spil videoen videre, og så får I det rigtige svar. Okay, er I klar? Hvis I skal have mere tid, så tryk på pauseknappen, ellers så får I det rigtige svar nu. Okay, så som I kunne se i simulationen her, så danner vi hydrogenbindinger. Så vi har et molekyle, der kommer ind i en bindingslomme. Og som vi kan se her om lidt, når simulationen starter, så binder vi, eller så dannes der hydrogenbindinger. Så først er der ingen, og nu kan vi så se hydrogenbindinger, der begynder at dannes her. Så for eksempel, vi har en her, så vender den rundt og kommer en her, en hydrogenbinding. Nu vender den så ind for at danne flere hydrogenbindinger. Så hydrogenbindinger dannes, det vil sige, at entalpien falder, standardentalpien falder, og den her reaktion er eksoterm.